fortælle lidt om, hvordan kunderne bruger platformen så? Altså, hvordan tilgår de den, og hvilke muligheder er der der? Man kan sige, Fellowmind leverer Microsoft ydelser til danske og internationale organisationer. Fellowmind leverer nogle værdiskabende kompetencer ind i en platform, som Cursum er med til at distribuere ud. Cursums platform, i hvert fald på den måde, vi bruger det, og som jeg også tror, der er andre, der kan se en god mulighed for at bruge, det er, at den er ekstremt god til at skalere ud. Og det er faktisk noget, med vores kendskab til markedet, er svært at finde på samme måde andre steder. At den her skalerbarhed, der er så moderne at snakke om i de her tider med software as a service, eller den er ligesom bygget ind. Så det her med, at vi kan lave eller etablere en standard ydelse inden for det, vi ved noget om, lægge det ind i en platform, som man ultimativt set kan sætte et prismærke på og tilbyde ud i markedet. Måske er det bedste svar, at Cursums kurser og serviceydelse er der, hvor brugerne er. Det er samme kurser og samme løsning, så vi skal ligesom kun vedligeholde det et sted, og så er det ligesom tilgængeligt og opdateret for brugerne, når de er klar til det, der hvor de er i deres arbejdsliv, eller i den brugergrænseflade, hvor de er. Det er noget, vi nyder godt af til daglig, og vi gerne vil anbefale andre at have med i deres evaluering eller mindset, når de vælger en platformsleverandør.